Og hej, velkommen til i dag. Jeg skal have en bilmusser sammen med min storsøster. Vil jeg have det forkert? Det er lige meget. Bilmusser, som I kan se her. Så er min storsøster. Jeg har sagt 2 gange nu. Så ja. Vi går bare i gang. Ja. Det var. Så jeg drejer og håber på en god en. Tutti eller lugtende, Tutti Frutti eller Stinky Socks. Og det er for en. Det er den her. Den her. Det er ikke sjovt, jeg skal tage den. Nej, vi skal tage en hver. Det er rigtigt. Det er ikke sjovt. 3, 2. Jeg tør ikke. Kom nu, Nadia. 3. Man skal kun tykke 2 gange. 3, 2, 1, nu. Stinky Socks. Jeg tror, jeg fik Tutti Frutti. Altså, det smager ikke af lugtende sokker. Så. Ej, det skal du ikke gøre. Hvad skal jeg? Skal du ikke kaste sit vand ud der? Hvad må du gøre? Eller er det lugtende sokker? Jeg kan ikke smage. Det Stinky Socks, det er lige fået der. Nå, det smager ikke særlig godt. Puha. Kom med sangen. Er det dig, der skal drøje? Ja. Det er sikkert. Hvad er det nu? Juicy pear eller booger. Det er sådan en her. Det er enten busmænd. Jeg fik busmænd sidste gang, jeg prøvede det. Det smagte dårligt. Nå, smagte den dårligt? Det smager ikke dårligt. Det er ikke så dårligt. Okay. Karlen var stadig. Okay. Juicy pear. Jeg var for alt de dårlige. Fik nok det. Mega meget over. Det smager dårligt. Mega over. Jeg fik busmænd. Jeg fik pear. Så må jeg tage en mere. Ja. Øj. Jeg kunne få gode. Ja, jeg kunne få dårlige. Baby, eller tandpasta. Ja, tandpasta. Rødne æg. Det er jo ikke den. Nå, nej, det er fordi, jeg går til at ramme den. Okay, Jeg skal læse. okay, så du har taget den blå. Okay. Ja. 3. Tandpasta. Den næste. Det er godt. Det gør den. Det gør den altså. Har du ikke fået en god? Tandpasta. Det er Der er den dårlige, men den bagel nu, smager eller? ikke så godt. Den Ja, smager ikke. tandpasta. Tandpasta, det er ikke den dårlige. Nej, det er mint. Jo, men den smager ikke så godt. Den smager ret godt. Det smager mint. Og så bare. Og der er ikke drejende det. Hvad laver vi op? Nej, det er lime eller lawn clipping. Det er nyslået græs. Jeg fik nyslået græs. Den der tandpasta har neutraliseret alt. Lime. Nej, nyslået græs. Jeg har nyslået græs. Du skal ikke kaste op. Det er sur. Det smager dårligt. Du er klam, den er sgu da klam. Det er kun dig, der skal ud. Lad være med det, der klam. Du skal ikke kaste vandet ud. Det er rå. Hvad for noget? Hvad er det for noget? Nej, coconut eller baby wipes. Det er den hvide. Baby wipe. Smager det dårligt? Er det den her? Ja. 3. 2, 1. Ej, baby wipes, baby wipes. Det smager dårligt. Har med tænderne. Det smager sæt. Det smager det, jeg fjerner makeup med. Har du ikke op på? Nej, Hvad er det, der er den der salat? Det er bare blandet Vindue. salat. Hvad? Vindue, Det er lidt feta små og steg til os. pizzaer og Det er ikke noget andet. Nå, så mig. Den har vi lige haft. Ja, det er ikke den samme. Butter popcorn og rotten egg. Jeg fik på den ikke, synes jeg. Hvad er det for en, man tager? Er det den her gule en? Er det ikke? Ja, goodie. Er det ikke den her? Nej. Jo, det er den. Jo, det er den. Den gule, ja. Jo, det er den. Det er den for helvede. Ja, så er det den her. Den er svær. Hvis man får rådne æg, ikke? 3, 2, 1 nu.
Hvor var det klart? Det er forfærdeligt lejligt her. Hvor er han klar, mand? Skal du være? Jeg tror snart, det brænder. Så lader du være. Altså, jeg bliver pissesud, så sidder jeg og brækker. Jeg bare ser ud. Det er så klar. Vi er nødt til den her. Den var klar. Det er mig. Den kan Det er også hvis man... Nej, chocolate pudding og canned dog food. Haha. Det er den brune her. Ej, hvor er det lov. de brænder og sådan noget. Der er det godt. Jeg klarer ikke. Ej, jeg har det i morgen. Vi er nødt til det. Jeg tror, det er chokolade. Er det chokolade? Ja. Ja, det er chokolade. Ulemad. Smag det? Ulemad. Det er Lidt ulemad. noget. Ej, godt, jeg fik chokolade. I got chocolate. Han Nu smagte skal jeg ikke spise den, men det skyer bare i dybden. Og øjnene, Han den spiste ikke. stinker så af helvede. Nej. Ja. Den har jeg. Ja, det er ny. Oj, okay. Peach. Og barf. Hvad er det? Det er bræk. Peach, hvad er det? Det er fersken. Det er sådan en her. Og sådan en her. Nej, det er gennemsigtigt. Og den der. Jeg spiste den ikke. Det kunne jeg ikke. Jeg har den øverste. Må jeg se? Den lugter ikke godt lige meget ved. Det gør den der. Du kan godt spise den, hvis du har lyst. Du kaster ikke op, så bliver det rigtig ud. Det er bræk. Jeg kan bare give fersken. Ikke mere nu. I skal også gå og have pizza senere. Ikke mere nu. Ja, men det skal vi nok. Nej, Licorice og skunk spray. Jamen, jeg har ikke spist nogen af dem næsten. Okay, det var... Hvad for nogle var det? Hvad var det? Det var den dårlige. Det var det sige. Hej, er du klar? Han er så klar. Han laver sådan en brække med ilden. Okay, Det er Silas. nu skal vi ikke have flere. Nej, det lader Vi være. mangler én. Nej, det lader være. Nej, det lader være. Ja, Nu skal vi ikke have flere. Vi skal ikke have flere. Nej, Det var det for er ikke det var sjovt. Det er ikke sjovt.